Hej, velkommen til Auto TV. I dag skal vi se på Jetboil Micromo. Micromoen her minder utrolig meget om Jetboil Minimo, selvfølgelig, det er navnet. Så de har egentlig nogenlunde samme specifikationer. Den her har bare dog kun 0,8 liter, hvor at Minimoen har 1 liters pot her. Ellers har de samme kogetid, 2 minutter og 15 sekunder over levetiden på en halv liter vand. Men Micromoen er altså til for os, der vandrer for eksempel, og gerne vil have lidt mindre med i rygsækken. Jetboil Micromo her fuldender jo egentlig serien af Moes, kan man godt sige. Vi har jo Sumo, Minimo og Micromo her. Det gør jo, at du egentlig kan vælge den størrelse, som der passer dit behov bedst. Sumoen her er jo sådan til de der 5-6 personer cirka. Minimoen er til 2-3, og den her er nok sådan 1-2, sådan en solopot er det nok. Det er ret fedt. Den har jo den her regulator på, som sagt, som gør, at du kan køre ned til de der cirka minus 7 grader. Altså du kan jo også få vintergas nu, så du kan komme ned på de der minus 22 grader. Men med det her setup, der er det altså minus 7 grader, du kan komme ned på. Regulatoren her gør egentlig, at hvis det blæser, eller hvis det er koldere, så sørger den for at regulere det gastryk, der kommer ud af den. Og det er hele sådan hemmeligheden bag Moe-serien her. Hemmeligheden er jo også det her med, at man kan dreje uendelig lang tid på gassen, før der sker noget. Så begynder den, og så er der ellers kraft på her. Og så kan man ellers indstille den lige præcis på det trin, som man nu vil. Vi vil starte med her først lige at teste, hvor hurtigt det går at koge vand på, så lad os se at få noget vand ned i. Men lad os da se, om pisotænderen også virker på den her version. Må ikke det gør det. Skal vi lige have skruet op. Tredje gang. Jamen når nu vi har de her forhold, så kan vi jo også lige så godt teste Micromoen. Den burde skabe samme tryk, kan man sige, på gassen, som i sol og så videre. Så det gør så også, at den vil få nogenlunde den angivede tid, der er på 2 minutter og 15 sekunder. Mit gæt er, at den vil ryge 15-30 sekunder over cirka, fordi det er trods alt koldt. Og så lad os se, hvor lang tid der går. Brænderen hernede er på 1750 watt. Det lyder måske ikke så meget, man kan jo få nogen, der er meget, meget større, men det er faktisk rigeligt til den lille flade, den rammer hernede. Derfor så vil det også gå enormt hurtigt i dag, når vi prøver at koge vandet her. Altså allerede damp, der kommer op, og der er bobler nede i bunden, det er eddermame hurtigt. Nu begynder den også at larme lidt. Selve coveret her kan du skifte til nogle farver, du bedre kan lide måske. Den her er lidt 90'er-agtig, men det er faktisk meget fedt, at de begyndte at lave så mange forskellige farver, så man ligesom kan få den med, der passer til ens jetset-liv ude i naturen. Som I kan se, er håndtaget også noget anderledes end Minimoen her. Det er jo meget mere stabilt. Det er dog sådan lidt større end Jetboil Flashlighten, der jo bare lige er den her lille hank heroppe, man kan tage og holde af. Det har de nok lavet, så det er lidt bedre sådan ligesom at holde fast på den og røre rundt, når du laver mad, ikke? Så den er sådan lidt mere stabil. Regulatoren hernede arbejder altså på sit max, må man sige, de her koldere forhold, men det gør den altså rimelig godt. Jeg kan lige skynde mig at sige, at den her vejer 340 gram. Og så er der bobler. Den gik forholdsvis hurtigt. Og så er der bobler. Det gik sgu rimelig hurtigt, må man sige. Så kan man bare lige skrues ned igen. Sådan der. Coveret her er jo ligesom Jetboil Flashlight, fint nok at holde på. Altså nu har jeg godt nok handsker på, men jeg kan ikke mærke noget igennem her. Så det er egentlig dejligt at sidde og få lunet fingrene i. Låget heroppe kan du jo drikke af, men der er også den her lille tud til lige at hælde vand ud af. Du kan også bruge den som si heroppe. Men lad os da teste brænderen, hvor højt op og hvor langt ned den kan komme. Så. Det er altså de 1750 watt, den kører med nu, og så lad os prøve at dreje nedad. Ja, her var en normal Jetboil Flash i hvert fald død. Nu står der bare sådan en pæn lille flamme tilbage. Ja. Så kommer stearinlyset, og
Ja, man bliver overrasket hver gang. Det er jo helt vildt, det der. Der er stadig lidt tilbage. Hold kæft, mand. Og der døde den. Sådan, der har du det altså. Mikromoven og brænderen her, det fungerer fuldstændig vanvittigt godt, altså. Så er den også fyldt op. Det virker faktisk okay sådan at komme ned og røre ned i bunden på den. Det er jo det fede ved alle de her mås her, hvor godt du kan sætte gasplusset dernede. Altså lige præcis der, hvor du vil have det, ikke? Så vi starter lige med at give den en masse. Og så når det skal simre, så kan du skrue helt ned til, at der er sådan en lille mikroskopisk flamme tilbage. Det dufter allerede godt. Jeg skal lige have lidt mere. Så. Og så lad os se, om der er noget, der er brændt på. Eller andet. Nej. Der er faktisk en lille smule. En lille smule over den ene side. Sådan ser det altså ud efter det meste af maden i hvert fald er kommet ud. Der er altså en lille smule brændt på heroppe, men det er nok mig, der har kørt lidt for hårdt med trykket. Jeg vil sige, at jeg er stadig lidt mere fan af potstørrelsen her. Der kan man altså komme meget mere rundt i hjørnerne, men jeg synes altså ikke, at den her generede mig så meget, som jeg havde regnet med. Fordi størrelsen er faktisk fint nok til sådan nogle soloture og så videre, så den er da bestemt godkendt til madlavning også. Og det smager udmærket. Det var det hele. Jetboil Micromove her, rigtig fed at lave mad på og koge vand på, viste det sig altså. Så ja, et hit igen til 2016 har Jetboil lavet her, så tusind tak fordi du så med.